tage den fodbold. Kom ind imellem hans arme. Ja, lige præcis, lige præcis. Og ja, skubber han på knæ, ikke? Skubber han tilbage. Med sabro. Ja, yes, lige præcis. Mads Sabro, du er på efter sammen. Ja. Vi vil med at arbejde, hold det for dig. Skøv, Frederik. Skøv, skøv. Godt arbejde. Du hænger i, Frederik. Hæng i, hæng i. Ja, lige præcis. Det er fint. Hæng i, hæng i. Op og fange hovedet. Fange benzin der. Fange hafgar, hafgar. Frederik. Hej med rundt, hej med rundt, Frederik. Rul, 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 rul. Ja, synes jeg. Rul, rul, rul. Tak. Er du okay? Vind op på tohovedet.